Ja, flieg da! Nee, da kan man bare se. Da den falsk, sætter den sig åbenbart fast på den her eremitkrabbe. Frøken Falsk? Du hørte vel ikke noget af det, jeg stod og sagde det omme, vel? Så du gider ikke at snakke, hva'? Er frøken Falsk en dukke? Så er hun jo falsk! Hvad hulen er det, der foregår her? Jamen, kaptajn Kanalje, sikke tidligt, du er her. Hvad der galt, Kanalje? Skal du have et spørgsmål til? Det var et spørgsmål! Vi er simpelthen helt klogere! Hurra for læring! Godmorgen, alle sammen! Godmorgen, Flapjack! Hey, hvad laver du, Kanalje? Hurra for læring! Flapjack! I dag, elever, skal jeg lære jer om... Frygt! Hvad? Er det her? Lærerinden er i virkeligheden. Det er med William... gang skal det gøres ordentligt, og der er ikke noget, I kan stille op. Hurtig knægt! Skynd dig at tage ned harpunen! Hvor er den? Den er derovre på venstre hånd! Hey! Jeg kan endelig kende forskel på højre og venstre! Hey! Det kan jeg også! Jamen, så ser det ud til, at mit arbejde er gjort. Nej! Men, hvorfor? Ja, Kanalje. Mine undervisningsmetoder virker måske en anelse ekstreme. Men pointen er, at de virker. Er hun ret? Eller har hun bare ret? Det er verdens afgrund! Sejle, knæk. Hvis du ved, hvad der er godt for dig.